Crack. Clickbait. Take it. Og så siger du bare det der med, at den har vundet en pris for bedste smag. Ja. Og så er folk med, okay? Og så hvor er jeg konkurrer og den. Ja. Men ja. Det gider jeg ikke. Bare fordi det er for meget information, der er sådan, åh, den vundet bedste smag, bedste pris for bedste smag, Concours International de Lyon, det er mere bæredygtigt. Det gider folk ikke. Okay, jo. Hvad vil du så gerne gøre? Et ord. Ja. Clickbait. Er det to? Det er et. Clickbait. Juryen udtaler, vi er nødt til at give guld. Har fået lavet bryster? Og så tænker folk, fuck, hvem har fået lavet bryster? Og så kommer det ind, og så er det Crack, og det har ikke fået bryster. Man kan se lige igennem. Crack fundet i køleskab. Majser ved, du kender aldrig, hvor de er i dag. Hvad skete der med Bingo Bango verden? Kaos i Crackhavn. Kæmpe fund. Kan du huske Susan K? Pas på, hvis dit tegn bliver skytten. Skål. Crack.dk. Let's have a crack. No fake news. Det var en mere reklame. Var det ikke? Klip det sammen. Sådan. Yeah.